God aften. Jeg kan mærke, at dette program har premiere på fuldstændig det rigtige tidspunkt. Vi har brug for at mødes, os der er helt almindelige danskere. I et fælles forum, hvor vi kan tale frit. Tænk på det her program som en form for beboermøde. Vi befinder os som folk i en tilstand af forvirring, efter Anders Fogh Rasmussen er blevet generalsekretær i NATO. Og vi skal være stolte over, at det er en dansker, der har fået den stilling. Det svarer til at være en slags grøn bud for USA. Anders rejser fra land til land og bringer krige ud, så siger han på fransk for eksempel, goddag, det er fra NATO. Her er en FN-stridig invasion af et suverænt land. Den skal føre til en dårlig planlagt besættelse, som ender i et kompromis med terroristerne, og vi håber, I vil være med. Men på fransk. Anders Fogh Rasmussen, 7 år med ham, og tillad mig at rekapitulere. Der er ligesom 2 faser. Fase 1. Anders lover danskerne gratis velfærd forever. Fase 2. Vi bliver ramt af den værste krise siden Bent Fabricius Bjerre var middelaldrende. Og så skal Anders pludselig rejse. Lige da vi skal til at skære. Lige da en eller anden end Anders skal trække stikket til velfærdsstaten. En eller anden end Anders skal komme ind og fortælle danskerne, at festen er forbi, og I bliver nødt til at sælge møblerne og varme huset op med fyrfadslys. En eller anden stakkel skal tage skraldet. Og ind på scenen kommer, som Anders' afløser, Lars Løkke Rasmussen. Og der har vi billedet på en mand, der hellere ville være blevet siddende inde i stuen, da verdenshistorien kom og ringede på døren. Jeg har ikke set nogen blive så ked af at få deres største ønske opfyldt, siden Jon vandt Popstars. Og så bliver Lars Løkke spurgt i Godmorgen Aften. Så sidder han, der bliver han spurgt i Godmorgen Aften Danmark show. Hvordan bliver dit liv anderledes nu? Og han siger, det håber jeg ikke. Så bliver han spurgt, hvordan er det her sket, Lars? Hvorfor? Hvordan er du blevet hvad? Hvem dig? Og han siger, sådan har jeg det også. Jeg bor oppe i Græsted-Gilleleje med min familie. Jeg sidder lige med noget med nogle behandlingsgarantier og noget kvalitetsreform, så ringer telefonen. Pludselig står jeg her i Statsministeriet bag et podie af materet plastik. Foran et rigsvåben, der ligner en kæmpe juleplatte fra Bing og Grøndal. Og Kåre R. Skovs svingsagtige blik hypnotiserer mig til at høre mig selv love, at jeg fra nu af vil leve af sesamfrø og aprikossaft og cykle til Paris. Han har... Dette er rigtigt. Lars Løkke Rasmussen har som sin første embedshandling lovet, at han vil cykle til Paris. Finanskrisen? Ingen politik. Afghanistan? Ingen politik. Her er, hvad spindoktoren har tænkt. Den har tænkt, cykle, det er dansk, det er godt for klimaet, og det er totalt blottet for nogen mening overhovedet. Sådan skal politik være. En cykel, og det er slet ikke tænkt igennem. Det er slet ikke, hvor skal han gøre alle sine bilag for turen? Der er ikke noget handskerum, de blæser i bagagebæren, men sagen er, det virker.